Jeg hedder Trine Kolding, og jeg kommer fra firmaet Når Tiden er Vigtig. Jeg underviser i personlig planlægning og effektivitet, og det har jeg gjort i 16 år efterhånden, og har igennem mit arbejde mødt rigtig mange mennesker, der døjer med overspringshandlinger og udskydelsesadfærd. Du ved, overspringshandlinger, de her vi laver, når vi egentlig godt ved, at vi bør gå i gang med en opgave, men har meget mere lyst til at lave noget andet. For mit eget vedkommende kan det fx være momsregnskaber. Der er simpelthen ikke noget som momsregnskaber, der kan give mig lyst til at hente kaffe, rydde op på kontoret, jeg skal lige tjekke mails ind. Der er 117 ting, som jeg synes, jeg lige bør gøre, inden jeg skal i gang med momsregnskaber. Overspringshandlinger handler i bund og grund om, at vi gør noget andet, end det vi burde gøre. Det vi inderst inden godt ved, at vi skulle gå i gang med. I stedet for gør vi nogle andre ting, og det er det, vi kalder overspringshandlinger. På workshoppen skal jeg give dig en masse redskaber til, hvordan du kan komme hurtigere i gang med opgaverne, altså hvordan du kan få bugt med alle de her mange overspringshandlinger. Og nøglen til at begynde at overvinde sin udskydelsesadfærd ligger i at finde ud af, hvorfor du gør det. Der er altid en grund. Det er ikke altid sikkert, det er logisk, men der er altid en eller flere grunde til, at vi laver overspringshandlinger. Det kan være, at opgaven er kedelig, måske er den stor, træls, besværlig, konfliktfyldt. Du ved ikke, hvordan du skal gå i gang med den. Der kan være en masse forskellige årsager. Når først du ved, hvad årsagen er, så kan du også nemmere begynde at lede efter nogle strategier. Og det er dem, jeg skal præsentere dig for på workshoppen. Så når vi mødes på Nationalkongressen, så har jeg masser af tips, tricks og konkrete redskaber med til dig, så du en gang for alle kan få styr på dine overspringshandlinger og komme hurtigere i gang med opgaverne. Jeg glæder mig til at se dig.